Video. Fokus. Fokus. Okay. Okay, drenge. Okay. Det er en shadow. Jeg misklikker, jeg røg ud af sted. Er det en dudohunter? Det er en dudohunter. Dudohunter. Hvem tager vi? Han mener, er dudoen? Nej, det er ikke dudohunter. Lad mig nu lige få zap ind på ham der, mand. Run! Ja, så Mads, du kan også sige, at jeg ikke kan få zap ind. Simon! Ja, den lås. Nej. Det er en anden, det er en rogue, der er med dem, jo. Mads, du er nej, det er en dudo. Det skal være lol, de er fucking ikke drip buff på, Simon. Ej, det er nok. Okay, det er ikke så godt her. Lad os prøve at gå på den der rogue der. Det er så flabelt, at jeg har grasped der. Men Mads, du kommer med, hvis det er. Hvis du vil dø. Jeg hopper ned, hvis jeg vil dø i det, men den priest der, han har allerede brugt dispersion. Kom nu, mand, prøv at se den priest. Det er dårligt, er lige der. Priesten er der begyndt at tude. Man kan sige, jeg har ryg for A-heal. Og det tager vi en A-heal, så det er utroligt, at det ikke er noget liv egentlig. Lol. Lol, det er faktisk sandt. Lol, Rogan bor fan of knives. Lol. Nå, det er noget. Ja, bare lad mig take care of ham her alene. Det er fint. Ja, jeg nakker den rogue der, Simon. Så skidt. Vi split det bedre, Simon. Jeg kan back dig op med det, Mads. Nej, lad være. Okay, put back mig op. Så jeg trækker Rogan med. Prøv at sige, at nogen gange, hvis jeg kan lægge overskud og kigge på alt det her lort. Få mig nu ud, det der, mand! Hvad sker der for det her? Den rogue der, han dør der på. Jeg følger efter Broken, Lilo. Han skal da dø nu. Hvor fanden? Var de ikke tre lige før? Er de overhovedet tre, eller hvad fanden sker der? Broken, han bliver ikke heal. Eller laver ham der ikke noget? Har du sjovt, hvis den laver han? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, han koger lidt. Men jeg får hunderen ned nu. Mads, han dør nok. Det er ikke klar, at jeg finder ham. Så fik jeg hunderen ned. Og du dør, man. Grøn, hvis det er, fordi jeg ikke giver mig damage over de 80, så er et trap halvdelen af fejlen. Nej, det er ikke langt. Skal jeg ikke en skid ved det. Det er så dejligt at spille med Elon. Simon sagde ikke en skid. I to stumme idioter. Jeg kan ikke fatte en skid af eller et eller andet. Jeg kan ikke drikke det svin. Elon, kom her ind, din lortepryst. Jeg giver dig simpelthen løb. Det er så flæbet at gøre sådan noget der. Ej, du skal simpelthen ikke løbe. Jeg skal nok brugge den der. I'm going in for the kill. Så, for Simon. For